energi væk. Måske solceller. Ja. Eller altså ikke vindmøllerne herinde med det bygges. Solceller. Ja, hvis vores by var en superhelt. Den superkraft ville vi så have sol eller vind. Solen? Ja, i Danmark? Ja. Hvad kan vi gøre for at gøre områderne grønnere generelt? Så hvad med at stille alle de træer, og lade være med at lave hus alle de steder, hvor det skal laves hus? Ja. Og så have nogle flere brændende områder, bevare dem. Ja. Og det er der, hvor vi er her nu. Det er om, hvor jeg bor. Ja, der skal lave en campus. En hvad? Campus. Nå, det lå til de unge mennesker. Nå, ja. Og der skal der laves et kvartalshus. Altså bygges boliger herovre? Nej, det skal være sådan, at driftscenter kan være derovre og alt muligt andet. Så det bliver en industrielt område? Ja. Det kan jeg godt forstå, du ikke er helt min pej. Nej, ikke helt din med os. Det er vores største ønske. Nej, bare. Har du en god idé til, hvordan man kan spare på ressourcerne og generelt sådan på vores forbrug? Ja. Det er sgu også. Jeg vil sørge for, at tingene ikke er lyset, når det er i dag. Når altså lamper, virkelig dørlamper, og opgangene, og ja. Ja, det tændt tidligt, de lamper. Nu er længere nu, de står til 24. Nå, fordi der er blevet klaget kabel over, og så kan de ikke gøre noget ved det. Så de er tændt 24. Så kommunen kunne også gøre en del, altså generelt for at spare strøm på, ikke at have lys alle steder. Ja. Kulturhuset er som nok, du siger. Ja. Det vil måske også være mere praktisk, end en ting, det er noget for. Ja. Er der noget, du sådan helt personligt vil gøre for at gøre det hele grønnere? Helt dumt. Nej. Fuldstændig var et godt bud. Ja. Nå, men tak for det. Selv tak. Det er fint.